Har du nogen gang fortalt en vits, en virkelig smart, lavdelt, ironisk kommentar, og blidt mødt med stilhed? Den pinlige stilheden, den forvirrede blikket. Du ser dem regne på det, men regnestykket går ikke op. Deres mentale kalkulator viser bare error. I det øjeblikket stiller du dig selv det uundgåelige spørgsmålet. Er det mig, det er noget galt med? Er humoren min ødelagt? Svaret er sandsynligvis nej. Det er ikke din humor, som er ødelagt. Det kan hende, at hjernen din jobber på et andet operativt system. Dette handler ikke om at være bedre eller dårligere. Det handler om neurologi. Specifikt, hvordan hjernen din processerer sarkasme. Og ja, det har en kobling til intelligens. Sarkasme er ikke bare at sige det modsatte af, hvad du mener. Det er en kompleks kognitiv øvelse. Tænk på det som mental flerkamp for hjernen. Når du hører en sarkastisk kommentar som fantastisk, mere regn, akkurat det jeg håbede på, må hjernen din gøre flere ting lynraskt. Først må den forstå den bogstavelige betydningen. Jeg er glad for, at det regner. Så må den registrere konteksten. Personen ser ikke glad ud. Tonen i stemmen er flat eller irriteret. Situationen, oblivot, er vanligvis ikke positiv. Deretter må den opdage modsætningen mellem den bogstavelige meningen og konteksten. Dette er crashet. Alarmen går i hjernen. Til slut må den trække den rigtige konklusionen. Personen mener det stik modsatte. Jeg er misfornøjet med, at det regner. Hele denne processen sker på millisekunder, og den er tungt afhængig af en psykologisk superkraft kaldt Theory of Mind. Theory of Mind er evnen til at forstå, at andre mennesker har sine egne tanker, følelser, intentioner og overbevisninger, som er forskellige fra dine egne. Det er evnen til at tænke, jeg ved, at du ved, at jeg ved. Det er at se verden fra andres perspektiv. For at forstå sarkasme må du ikke bare høre, hvad som bliver sagt, men forstå, hvorfor personen vælger at sige det på den måde. Du må læse deres intention. Personer med en mindre udviklet theory of mind har en tendens til at være vældig bogstavelige. De hører ordene, men fanger ikke op den underliggende melodien. Så, hvad har dette med IQ at gøre? Vel, flere studier har vist en stærk korrelation mellem evnen til at opdage sarkasme og det, som kaldes flytende intelligens. Flytende intelligens er din evne til at tænke abstrakt, resonere og løse nye problemer, uafhængig af kundskaben, du har lært på skolen. At forstå sarkasme er i bund og grund at løse et socialt puslespil i sandtid. Du må identificere mønstre, se sammenhænger og trække en logisk konklusion baseret på modstridende data. Dette kræver mental fleksibilitet, evnen til at bytte mellem bogstavelig og figurativ tænkning. En hjerne, som er for rigid, som bare følger en regel. Folk mener det, de siger, vil crashe. Områdene i hjernen, som er aktive under sarkasmeprocessering, som den præfrontale cortex, er de samme, som er centrale for problemløsning, arbejdsminde og andre højniveau kognitive funktioner. Lad os se på et klassisk eksempel. Du og en kollega, lad os kalde hende Maria, har netop sittet gennem et 3 timer langt, meningsløst møde. Du snurrer dig mod hende og siger med et helt fladt ansigt. Vel, det var produktivt. Føler mig virkelig inspireret nu. Marias hjerne, som har høj kognitiv fleksibilitet, fyrer på alle cylindre. Bogstaveligt, han føler sig inspireret. Kontekst. Vi har netop kastet bort 3 timer af livet vort. Ingen er inspireret. Konflikt opdaget. Konklusion. Sarkasme. Hun smiler og svarer. Absolut. Jeg har allerede skrevet en 3-siders rapport om ingenting. Resultatet. En umiddelbar social binding. Det er har skabt en liten eksklusiv klub for 2. En vi mod dem følelse rettet mod meningsløse møder. Men hvad om du sagde det samme til en anden kollega? Lad os kalde ham Tom, som er mere bogstaveligt anlagt. Vel, det var produktivt. Føler mig virkelig inspireret nu. Toms hjerne hører bare den bogstavelige meningen. Den ser ikke etter en dybere skjult betydning. Konteksten, at mødet var dårligt, bliver ikke koblet til udtalelsen din. Han svarer kanskje. Virkelig, jeg synes det var utrolig kedeligt. Hvad var det du synes var så produktivt? Resultatet, pinlig stilhed. Du må enten forklare vitsen, noget som dræber den fuldstændig, eller bare mumle noget og gå din vej. Den sociale broen kollapser. Dette betyder ikke, at Tom er dum. Det betyder, at hjernen hans er optimaliseret for en anden type processering. Kanskje han er en utrolig detaljeorienteret ingeniør, eller en programmerer, som er afhængig af præcis, bogstavelig kommunikation. Hans hjerne prioriterer klarhed over lavdelt mening. I hans verden er tvetydighed en bug, ikke en feature. Så, du er en sarkastisk mester i en verden fuld af bogstavelige tommer. Hvad gør du? Skal du bare give op og begynde at fortælle platte banke vitser? Nej. Men du kan blive smartere i, hvordan du bruger superkraften din. Her er en 4-trins algoritme for at navigere i det sociale minefeltet.
Trin 1. Kalibre dit publikum. Før du fyrer af en sarkastisk salve, tag en rask mental scanning. Hvem snakker du med? Kender du dem godt? Er de fra en anden kultur, der ironi ikke bruges på samme måde, og bruge den samme humoren på chefen din bedste ven og en ny international kollega, er som at bruge den samme nøglen på 3 forskellige låser. Det kommer ikke til at fungere. Dette handler ikke om at være uærlig. Det handler om at være en effektiv kommunikator. Du tilpasser budskabet til modtageren. Trin 2. Brug modifikationer. Hvis du er usikker på, om sarkasmen vil lande, like til små hint. Et overdrevet smil. Et tydeligt blunk. En overdrevet entusiastisk tone. Tænk på det som at lægge til en emoji i en tekstmelding. Det fjerner tvetydigheden og giver modtageren en klar guide til, hvordan de skal tolke budskabet. Du offrer lidt af den subtile elegansen, men du undgår en total kommunikationskollaps. Trin 3. Ikke forklar vitsen, medmindre du må. Hvis nogen ikke forstår, er den første impulsen at bryde det ned for dem. Ikke gør det. At forklare en vits er som at dissekere en frosk. Du lærer, hvordan den fungerer, men du dræber den i processen. Den spontane glæden, den delte forståelsen, alt forsvinder. Det bliver en forlæsning, ikke en samtale. Det er bedre at bare sige glem det med et smil og bytte tema. Bevar mystikken. Bevar værdigheden. Vitsens værdighed og din. Trin 4. Find din stamme. Sandheden er, at du ikke trænger, at alle skal forstå dig. Det er udmattende og urealistisk. Det du trænger, er nogle få mennesker, som opererer på din frekvens. Sarkasme og ironi er kraftfulde værktøj for at bygge dybe bånd. Når du finder nogen, som uanstrengt forstår din tørre humor, er det som at finde en sjæleven for hjernen. Dyrk disse relationerne. Dette er menneskene, du kan være dit ufiltrerede, sarkastiske jeg med. Det er her, du kan lade de sociale batterierne dine. Så næste gang din geniale, ironiske kommentar falder til jorden med et punkt, ikke fortvil. Ikke tænk, at du er rar, eller at humoren din er dårlig. Tænk på det som et bevis på, at hjernen din liker at danse en kompliceret kognitiv ballet. Og ikke alle er trend til eller interesseret i at se den forestillingen. Og det er helt greit. Din evne til at se verden gennem et ironisk filter er ikke en fejl. Det er et tegn på en hjerne, som er smidig, abstrakt og leken. En hjerne, som ikke bare tager verden for givet, men som ligger at snu den på hovedet og se, hvad som sker. Så fortsæt at være smart. Fortsæt at være vittig. Bare husk at kalibrere publikummet dit. Find din stamme. Og nyt den fantastiske, komplekse hjerne, du har.